Hej igen. Så kan vi gå ind på min server. Og ja, jeg skal nok lade være med at spille game mode. Prøv at se min inventory. Og ja, jeg har fire resistance og fuck den. Så skriver jeg clear. Og skriver jeg home. Game mode. Game. Ligger du på YouTube? På et tidspunkt, ja. Okay. Ja, det er mit home, ikke så pænt, men... Jeg skal have noget træ, sådan, til at starte med. Why are you playing in game mode 0? Because I want to play survival. It's more funny. No. A tree! A tree! Ja, ja, jeg hugger træ, det er som regel meget kedeligt. Det har det altid været. Ja, og det... En ting, der er sjovt om mine, det er diamond. Ja, folk bliver altid så opsat, når de finder diamond. Jeg forstår det ikke. Det er bare diamond. Det er sjældent, ja. Altså, men... Hallo, Slasuli, det er mere sjældent end diamond. Det er mærkeligt, der. Ham jeg skyper med nu, han er lige joinet serveren. Og jeg håber så, at han... Hvorfor... Nu skal jeg jo være med. Det kunne da være funny. Jeg går da ikke i game 0. Slash totally down. Fall of the world. Nå. Og hvorfor Skin? Så... har du fået nyt skin? Du har. Nå ja. Kom, jeg laver et hus til dig. Nej, jeg har mit arm. Er det det der? Ja. Ja, og så... Hvad har jeg mere brug for? Hvor er lækker? Okay. Nej, jeg har worldet det på, så jeg kan ikke. Nå ja, og jeg har headet på den her server. Nå, så må jeg bruge min pickaxe, altså. Kan jeg da også få. De får IP'et i description, når det er, ikke? Jo. Men det skal lige siges, at den er under ombygning. Så når den er på whitelist, jo? Nej, den har stået frem, men I kan stadigvæk join, I må bare ikke irritere os. Det vil være pænt irriterende, ikke? Der er faktisk mange, der gør. Folk forstår det ikke helt. Ja, her der er jeg så ikke færdig endnu. Ja, dumt at prøve at briefe en indtest. Passer det? Ja, okay. Det her skal I ikke tage af. Og ja, jeg har selv skaffet det. Øj, der spiller en endermand herinde. Fuck! Kæmpe! Mand! Ødelægge X. Det jeg spiller en svær et træ, så det nej, det regner jo. Så er det sådan en rotte. Nå jo, jeg skal da lukke hånd for det. Det er fair. What are you doing right now? Jeg lige du rammer ikke med det samme. Jeg skal have en koppel. Stone pickaxe, eller stone pickaxe, altså, men... Hey, det her fire resistance, det er hvis du kan type det her. Hello... Wizard... Hero... Archie. Det er hvad du kan type, og så får du ting. Men det var ikke meningen, det skulle være på, men I må selvfølgelig godt. Så får jeg alle mulige syge ting. Man! What are you doing? Ja. Mig. Okay. Slash home.
skulle da lige have en crafting table egentlig. Hvad med en ovn og et crafting table? Så skal jeg først have diamond. Gang til skarf. Jo. Jeg er lige nede på Y12, så TP'er du mig bare. Nej, så er det jo ikke rigtig survival, mand. Det siger vi. Ja, det gør så. Okay. Jeg kommer ned nu til min... TP mig, men jeg skal altså lige på toilettet. Okay. Så TP mig lige hurtigt den der lige. Jeg skal lige på toilettet. Ja. Det her, det er ikke noob, siger det bare. Det er bare lige for at vise jer, hvordan... Ja, vi er lige begyndt på videoer og sådan noget, så... Det kan... Ja. Og ja, jeg skal, hvis det er, så kan jeg godt lave redstone guide på et tidspunkt. Men jeg skal lige sige, så god til redstone er jeg ikke. Og ja, det er bare lige for at vise jer, fordi... What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Og dø. Nå, jamen, så kan man da bare heller ikke gå der. Det er altid noget. Oh my god, det er nederen det her. Ja, hvis det er, så kan jeg godt sige hvorfor. Man, jeg har sat sådan en plugin sådan noget på, og det er helt vildt irriterende nogle gange. Og ja, mig, hvad skal vi kalde ham? Hasselbæk skal nok lave en gameplay. Og nej, der bruger vi ikke game mode. Der bruger vi survival. No. So, ja. Moral! No iron! Home! No! Yeah.
Næste gang, så kan vi vise jer alt muligt andet. Vi stiller bare spørgsmål nede. Her, der må vi sætte kommentar, og vi skal nok give IP en description.